Er der nogen, der kan tiltale os med? Så er der bustur. Det er nøglering. Nej, jeg spillede med Paul Pogba. Gjorde du? Spillede du så med Paul Pogba? Ja, jeg trænede med ham i hvert fald. Jeg har trænet med ham. Er det bare en træningskamp? Nej, det er super. Nej, det er en superkamp. Vi skal skimpe på stadion og alt muligt. Det er for sjovt. Hvad tror I resultatet bliver? 2-0. 2-0. 2-0. Ja, ja, ja. Foran AK, hvor træneren sidder, der sidder Rasmus Jønsson. Hvem sad her? Og her der sidder Kasper Nielsen. Hvem er her? Hvem er Grunde? Hvem sad her? Jeg er super glad, det kan jeg se på dem. Så det er en fornøjelse, og det er dejligt at være med i sådan et samarbejde med OB, hvor det er, at vi kan få lov til sådan nogle ting.